må mor ikke komme mere ud? Din bandit. Så er vi klar til en ny dag. Hvad laver du? Gemmer du dig? Ellie, hvor er du henne? Bæh! Hej og velkommen til endnu en Gran Canaria vlog. I denne her vlog kommer der til at ske lidt af hvert. Vi er jo på ferie lige nu på Gran Canaria, og vi har fredag i dag, og vi skal hjem næste lørdag. Vi skal være her i 2 uger i alt, og i løbet af de 2 uger laver vi lidt forskelligt. Nogle af dagene er vi bare her på hotellet og slapper af, og andre dage sker der sådan nogle lidt mere spændende ting, eller hvad man skal sige. Jeg ved i hvert fald, der kommer nogle dage, hvor vi blandt andet skal i Tivoli, og der er også en dag, hvor vi skal i Vandland. Jeg ved ikke, hvor meget jeg sådan kommer til at filme i løbet af de dage, men jeg tænker, jeg filmer det, jeg lige kan. Og så bliver det her altså bare en lidt blandet vlog hen over resten af vores ferie. I dag skal der ske det, at vi går en tur ud til stranden, der ligger her i Maspalomas. Her fra hotellet, hvor vi bor, der er det en gåtur på cirka 4 km. Så det er en rimelig god gåtur her i varmen, men vi tager selvfølgelig en masse drikkevarer med. Og så ved jeg, at pigerne rigtig gerne vil ind i en butik, som jeg opdagede den anden dag, da jeg var med min søster og min svoger, fordi vi skulle hente pizza til aftensmaden. Og der opdagede jeg sådan en forretning, som jeg er helt sikker på, at pigerne vil være rigtig vilde med. Så den skal vi altså besøge i dag. Så nu tænker jeg, at jeg lige vil gøre mig færdig, og så skal vi til afsted. About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Hvor ser jeg fodboldbanen herovre? Skal jeg tage pusletasken? Ellie, nej. Det er kun de store piger, der må det. Det er farligt, at der kommer biler her. Nå, det er hvis man snorer dem, så kører de. Nå, ja, den her, nå, så kan de køre. Ej, det var da lige noget for Ellie. Koster de 3 eller 5 euro? 5 euro. Det kan jeg ikke finde ud af. Der står også 3 der. Ja, jeg tror, de koster 5, så der står 5 lige ved. Ja, det her, tror jeg, du har ret i. Det er altså en fed bøllehat, det der. Ja. Ula, hej, hvor er det smart. Nej. Nilla, skal vi bage en lille kage? Ej, den er sjov at røve. Så kan man simpelthen farvelægge sin egen bamse her. Det er også en taske. Den er godt nok grim. Man kan også farvelægge en taske her. Hvad er det her? Det er sådan en vandpistol. Ja, det er sådan en. Ej, hvor er den sjov. Hvad koster sådan en her? 6 euro. Jeg kan godt lide giraffen. Ja, eller den her søhest, den er også ret cute. Ja. Lilla, det her er jo faktisk lige noget for Ellie, Maja. Prøv lige at vise det. Det er skud. Ja. Må jeg lige se den? Nå, det kan man. Nej, okay. Nej, hvor er den så? Der er nogle forskellige af dem. Så kan man også skrive med dem. Ej, hvor er den cute. Ej, prøv lige mærke den her, Maja. Ej, hvor er den sjov. Det er sådan en squishy-agtig en. Nu er jeg på at kigge. Hvad? Ah!
dejligt. Hvordan er det? Prøv. Jeg har lige ligget her oppe på hotelværelset og slappet lidt af den sidste halvanden time, fordi vi skal ud og spise i aften, så jeg ville godt lige være nogenlunde frisk. Og jeg havde håbet, at jeg kunne sove lidt, men det kunne jeg desværre ikke. Men jeg tænkte, jeg ville se at gå i bad og begynde at gøre mig sådan lidt klar nu her. Mandag, og vi skal afsted i Vandland i dag. I går filmede jeg ikke rigtigt, fordi der skete ikke så meget. Jeg lavede en test her til kanalen sammen med Maja og Lærke, og den regner jeg med er kommet ud, når I ser denne her video. Seriøst? Nej, det er ikke. Lærke dufter lort. Men som sagt, i dag der skal vi altså i Vandland, og det er noget, vi har glædet os til hele ferien. Jeg har været der mange gange før, fordi jeg er kommet rigtig meget her på Gran Canaria. Og det er et mega godt vandland, og jeg glæder mig helt vildt meget til at vise Lærke det. Ellie, hun bliver herhjemme på hotellet sammen med mine forældre. De har tilbudt at passe hende, og det synes jeg er mega dejligt, fordi hun vil ikke få særlig meget ud af at komme med alligevel. Hun er kun 2 år gammel, så hun ville skulle være nede i børneområdet hele tiden. Og nu kender jeg jo det vandland ret godt, og jeg ved, at der er nogle vandrutsjebaner dernede, men det er nogen, hun ville skulle kunne sidde selv i. Og det ved jeg, at det tør hun ikke helt endnu. Så i stedet for, at enten Niels og jeg skal sidde nede ved det der børneområdet hele tiden, så kan vi altså få lov at rende rundt og være vilde sammen med de andre.
var noget af en hot dog. Ja, stor hot dog. Jeg tror, jeg skal have en ketchup mere. Jo, vil du være i? Yes. Mmm, den er så god, Jacob. Ja, det var. Prøv lige at se mine arme. Ja, jeg ser det. Har vi servietter derovre, eller? Ja. Det er godt, vi skal ud og bade igen bagefter. Ja. Kan du lige være en ordentlig chauffør? Åh, det er meget dejligt det her. Nej, vi skal ikke over under vandet. Vi har ikke lært det før. Nej, nej, nej. Altså kommet hjem fra Vandland igen. Klokken er 18:45, og vi var afsted fra klokken, ja, cirka 10:30 i formiddags. Og jeg er virkelig smadret lige nu. Jeg har lige været i bad, fordi jeg følte mig så ulækker, og jeg er så træt. Jeg havde på ingen måde regnet med, at jeg ville være så brugt, som jeg er lige nu, men jeg er virkelig brugt. Jeg har haft et lille meltdown, efter vi kom hjem, eller faktisk allerede inden vi kom hjem, fordi jeg tror bare, det var varme, og alle menneskerne, der var rigtig mange mennesker derude i dag, og det tror jeg egentlig bare er standard lige nu. Men der var i hvert fald bare rigtig mange mennesker i forhold til sådan mange andre gange, jeg har været afsted. Så det blev nok lige lidt meget for mig til sidst, men ellers så var det altså bare en skide hyggelig dag. Vi fik prøvet nogle vandrutsjebaner, og vi fik grint, og ja, det var en hyggelig dag, det var det. Jeg er virkelig bare brugt, så jeg tænker heller ikke, at jeg kommer til at vlogge så meget mere i dag. Vi skal bare have noget aftensmad, og så tror jeg vitterligt bare, at jeg går i seng samtidig med Ellie, fordi jeg bare er så træt. Og så må vi lige se, om jeg filmer videre igen i morgen. I dag har vi tirsdag, og vi er ved at gøre os klar til at skulle over i det, der hedder Holiday World, som er sådan et Tivoli. Klokken den er 6, og jeg har ikke filmet i dag, fordi vi har alle sammen været sådan lidt spredt. Lærke har været med min søster og hendes familie ude og bade i sådan noget... Hvad for noget? Nå, det er ligesom sådan en wipe-out-bane, siger hun, altså ude på havet. Og Niels har været ude at spille golf sammen med mine forældre, og Ellie og jeg, vi har været på en lille shoppetur. Så ja, vi har sådan hygget os lidt hver for sig, og i aften skal vi så være sammen alle sammen. Og vi går her om lidt, og så skal vi lige have noget aftensmad et sted, og så skal vi altså over i Tivoli. Ellie? Glæder du dig til at skulle i Tivoli? Glæder du dig, Lærke? Ja. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg lige filmer lidt af aftenen i dag. Life is a winding road, no telling where it goes. Det er faktisk mors smoothie, du har bare fået lov at smage. Det er meget smoothie. Tak. Det er lige før du også. Det er dejligt, at jeg lige må få lov at smage min egen smoothie. Lækkert, Ellie. Ellie, kunne du spise det? Skal du have den, Ali? Skal jeg hjælpe dig med den ketchup her? Øjeblik, Ali. Ej, hvad laver du? Er den varm, Ali? Skal vi lige puste på det, ikke? Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Hi! Ellie, hi! Hi, Ellie!
I will keep on searching for my highs. Hi. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Vores anden sidste dag her på Gran Canaria. Vi har torsdag i dag, og vi rejser hjem på lørdag. Men jeg tænker egentlig at afslutte denne her video nu, så den ikke bliver alt for lang. Og så regner jeg med, at jeg laver en ny vlog, hvor jeg filmer vores sidste hele dag i morgen, og så filmer jeg hjemrejsen på lørdag. Så der kommer altså lige en enkelt ferievlog mere. Jeg håber i hvert fald, du har kunne lide at se med i denne her, og du må selvfølgelig gerne give den et like, hvis du kunne lide den. Og ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!